We live? It feels like some kind of beast you have to tame, like a dragon or something where you have to cut. Vi er taget på roadtrip i den nye Tesla Cybertruck. Vi befinder os lidt ude for Austin, lige ved siden af Mansfield Dam, som er et eksempel på, hvordan mennesket er i stand til med kreativ ingeniørkundskab og forme naturen lidt, som vi har behov for, sådan så vi kan skabe udvikling, skabe forandring og skabe ny værdi til samfundet. Og et andet eksempel på det er den her fantastiske bil, Tesla Cybertruck, som jeg i dag vil fortælle lidt om vores oplevelse af. Vi har kørt rundt i den i 2 dage nu, i og omkring Austin, for at lære den at kende, og det har været lidt af en rejse. Lad os kigge på det. Cybertrucken er vanvittigt rummelig. Vi har god plads med vores kæmpe store fladskærm her i midten. Gode styrefaciliteter. Roden den er lige så lang som en lang linje. Det er lidt svært at gennemskue, hvor den ender og slutter, men det lærer man ret hurtigt at kende, for den er udstyret med kamera hele vejen rundt, så man kan lynhurtigt følge med i præcis de forskellige kameraer, hvad de filmer og optager her. Og det er jo en af de ret essentielle detaljer, som vi skal huske at have med, når vi snakker om Tesla, fordi at Tesla er dem, der er by far længst i forhold til at udvikle teknologi, der kan få bilen til at køre af sig selv. Og det, der gør Teslas teknologi unik i forhold til at køre selv, det er, at den er baseret udelukkende på kameraer rundt omkring på bilen. Og ikke lidar og radar og sonar og pismer i øret af sensorer, som konkurrenterne de forsøger at udvikle teknologien med. Så når man kommer rundt om bilen og kigger, kan man se, at kameraerne, som er placeret hernede foran, og hele vejen rundt om, så er der i alt 8 kameraer udvendigt og 2 kameraer indvendigt, som man ser her. Så hver gang at bilen den låser, hvilket den gør sig selv, når man har været ude af den 30 sekunder, så spiller den en lyd, som man kan customize, og ejeren af den her Tesla Cybertruck har valgt at putte en klapsalve ind, som den tilvalgte ved, så man får en lille selvtillidsboost hver gang man går på bilen. Det er dejligt. Og som sagt, full self-driving, som er lige så meget årsagen til, at vi tog herover for at teste produktet, er næsten lige ved at være klar til at være 100% brugbar på gaderne. Så man skal stadig være tilstedeværende, og man skal kunne tage fat i rattet, hvis det bliver nødvendigt. Men jeg vil sige, at nu har vi kørt 500-600 km de sidste 2 dage. Den eneste gang, jeg har været nødt til at tage fat i rattet, hvor der var behov for det, det var, hvor den lige ramte midterrabat. Ikke midterrabat, men nogle rumleriller ude i den ene side af vejen, hvor jeg lige måtte få den ind på sporet igen. Men ellers har den kørt igennem alskens trafik og terræn og tumult igennem Austins gader og omegn. Lad os prøve at kigge indenfor i bilen, fordi herom bagved der er forskellige ting, man kan fremhæve. Jeg synes for eksempel, at det råder helvede. Det er det første, man vil lægge mærke til. Vi kan nok godt være lidt bedre til at organisere vores ting, men det er sådan en anden ting. Ikke? Vi gør det sådan her. Jeg sætter mig ind. Herinde, der sidder man dejligt i hvert fald. Det er det første. Og man har fantastisk udsigt til stjernerne, til himlen, igennem glastaget her, som går hele vejen frem og hele vejen tilbage. Super lækkert. Er man en familie med et par små børn, der sidder på bagsædet og godt kan lide at køre på nogle ture, så har man altså indbygget skærm her, hvor man kan køre YouTube, man kan køre Netflix, og lyst til, der er sågar også alle mulige spændende, sjove spil. Og jeg har et par nevøer, når de har for meget krudt i røven, og deres mødre ikke helt kan overskue, hvad de gør med dem, så ved at de elsker at sætte dem ud i Teslaen, fordi at hvis der er noget, børn de elsker, så er det at sidde i deres forældres Tesla og hygge sig. Så det er en kæmpe upside. Og en anden ting, de her døre er også ret fantastiske, fordi at der er en vanvittig god indstilling, så hvis man enten er ældre eller dårligt gående, er det meget nemt at komme ind og ud, og man kan have masser af bagage ind og ud ret nemt. Så det fungerer også godt. Og her har vi ladet. Amerikanerne kalder den tonneau. Jeg går ud fra det fra fransk, jeg ved ikke. Er det ikke tailgate? Nej, det er tailgate, ikke? Den her, der kører frem og tilbage, hvis du kan se. Det er tonneau. Så her kan man jo, hvis man skulle være en type, der godt kunne lide at kaste rundt med tunge ting i forbindelse med noget havearbejde, eller hvad fanden ved jeg, så er der gode muligheder her. Jeg har ikke været oppe i den endnu, men en god sommernat kunne man jo godt have madras liggende her, og så åbne op, og så kigge op i stjernerne, mens man sover stille ind. Det er en anden mulighed. Man kan være kreativ. Når jeg skal have sådan en her, så glæder jeg mig til at bruge den til at lave lidt forskellige havearbejder og lignende med. Det bliver fedt. Det har man ikke rigtig kunnet i de andre Teslaer. Sådan der.
Og det er jo lige før, at jeg kan lægge udstræk. Desværre er jeg nødt til at lægge lidt på skrå her. Men jeg har sådan en lang ærne. Så der er gode muligheder. Her der sidder man sgu meget godt. Man får lyst til at tage i drive-in bio. Kan I huske det? Hvor man bakker op, og så kan man have madras her og puder her, så kan man ligge og se skærmen der. Det er faktisk det tror jeg, vi gør. Fedt. Det kan godt være, at der er nogen, der synes, at det er lidt underligt, at Tesla har lavet den her Cybertruck, den her form, som de har. For den er lidt kantet og lidt aggressiv i sit look. Men der er faktisk nogle gode grunde til det. Og de gode grunde lyder på, at nogle af de mest forurenende biler i verden, af private personbiler i hvert fald, det er de her kæmpe store gamle pickup trucks, som amerikanerne herover er sindssygt glade for. Det er den type bil, der bliver solgt flest af i hver år. Det er store pickup trucks, som vejer et ondt over, som er super ineffektive. Så for at erstatte dem, har Tesla været nødt til at lave en pickup truck konkurrent. Og det er så deres bud på det. Og grunden til, at den har den form, som den har, det er fordi, at det her nye type metal producerer på en helt ny måde. Så har de formået at få prisen på at producere hver Cybertruck så langt ned, så den kan konkurrere med eksisterende pickup trucks, samtidig med, at den er meget mere hårdfør og meget mere stærk i konstruktionen. Og den her nye type metal, den kan ikke bøjes på samme måde som almindelig metal, så den er nødt til at have den her lidt kantede form. Man skal lige lære den at kende. Anden feature, teknik, sådan som det kan køre helt op. Der vil man gerne have den. Og jeg nævner ingen navne, men jeg har en svigerfar, som elsker sin Mercedes Diesel Bandit. Han har det, man vil kalde ekstremt meget ladangst. Han er ikke kommet med på elbilmåden endnu, fordi han tror, at han har behov for, at der skal være 1000 km på en opladning. Og det kan jeg fortælle ham, at det har han ikke behov for, fordi at 1 ud af 1000 ture, man kører, har man behov for at køre mere end 1000 km max. Og hvis man har det, så kan man nok godt stoppe 1 eller 2 gange og lade på vejen, uden det er det store problem. Men det er en idé, som folk stadig tror er et problem. Men i praksis, der kan jeg fortælle, at det er det faktisk ikke. Vi har været i Italien op til flere gange nu, i vores gamle Tesla. Der har aldrig været nogen problemer med opladning. Men her på Cybertrucken, der har vi også fået mere range, end vi er vant til. Så jeg tror, vi er på 600 km på en opladning. Og det fungerer jo så sindssygt smooth, når man har en Tesla, fordi at Tesla har et fantastisk ladenetværk af ladestationer rundt omkring i hele verden. Næsten hele verden. I hvert fald hele Europa og hele USA. Finder der superchargers over det hele, og det kører fuldstændig plug and play. Så du sætter den bare til, og så trækker den automatisk penge fra din account derinde. Og så kører du igen, når du er færdig med at lade. Nu har vi fået lidt mere højde på, så man skal nærmest have en stige for at træde ombord. Men lad os kigge på det. Mør stemmebåndet. Vi skal have en forår snart, så vi kan lige tage det sidste take. Og der er en ret god pointe, vi lige mangler. Fordi det her, det er Teslas nyeste bud på, hvordan en rat skal se ud. Jeg går lige ind fra den anden side, fordi så kan jeg vise jer det ordentligt. Og det her, det er det Tesla kalder et yoke steering wheel. Jeg ved ikke, hvad vi skal kalde det på dansk. Yoke, jeg ved ikke, hvad det betyder. Men det er kendt fra racerverdenen. Racerbiler har haft det i mange år, og nu er det introduceret her til privaten også. Og det, der gør det specielt, det er, at udover formen er lidt anderledes, end den plejer, så er det for første gang nogensinde bygget op på den måde, at i modsætning til en almindelig bil, hvor der er en pind, der går ned fra rattet til en drivaksel. Jeg er ikke bilmekaniker, så jeg kender ikke alle de rigtige termer, men basically så er det en helt mekanisk overførsel af bevægelse fra rat til hjul, der drejer på traditionel vis. Men her, der er ikke nogen direkte forbindelse mellem rattet og hjulene, udover kabler. Så det vil sige, at den registrerer, jeg bevæger den, kommer tilbage, hvorefter den så sender et signal ned digitalt til hjulene, som så drejer. Og hvorfor er det fedt? Det er fedt, fordi at så kan man få den til at tage fat i forskellige trin, forskellige niveauer helt automatisk, så uden at vi skal gøre noget. Så hver gang vi holder stille eller kører langsomt, så tager den utrolig meget fat, og det vil sige, at jeg kan gøre sådan her, og så drejer den hjulene, faktisk begge hjul, som du også kan se på skærmen her. Hele vejen rundt, uden at du skal dreje mere end en halv omgang på rattet. Hvor du på en almindelig truck ville skulle dreje 3 eller 4 gange nogle gange på rattet for at komme hele vejen rundt. Og det gør, at venderadiusen er super god, når du kører langsomt. Og ligesom så, at du kommer op i fart, begynder den at tage mindre og mindre fat, hvilket du gerne vil have, fordi at
når du kører på motorvejen, vil du ikke have store sving frem og tilbage. Så vil du gerne have bløde, jævne udsvingninger. Så det er faktisk en kæmpe upgrade. Og så en sidste ting, så er der frokostpause. Nu har vi sat os ind i bilen og sat den i gang. Vi har sat en destination ind på vores Airbnb. Vi skal overnatte på i aften. Og så har jeg sådan set bare bedt den om at køre selv med at trykke på en knap her. Og indtil videre har jeg ikke rørt rattet. Og nu kan man se, hvad den gør i sådan en situation som den her. Og som I kan se, så er der ret meget myldretidsstemning. Der er kø, der er modkørende, der er action. Og den kører sgu af sig selv. Det er helt vildt. Ja, det er helt vildt. Og den kører faktisk bedre end mig, for det første, men også de fleste, jeg kender. Den har så ikke de der bratte opbremsninger eller accelerationer, som man tit kan komme til, hvis man enten har travlt, eller ikke lige kender til bilens sådan, måde at reagere på. Og den her, den kører bare smooth. Det hele kører fuldstændig lækkert, og det tror man bare glider afsted. Og det er imponerende så hurtigt, man vender sig til, at den kører selv. Det er ikke mange ture, hvor den kører selv, før man begynder at tænke, okay, det føles faktisk nærmest sikrere, at den kører, end at jeg kører. Selvfølgelig skal man stadig holde øje, da der kan være nogle små situationer, men det føles som 99,5% af tiden, der har den styr på det. Og her der bremser den sådan helt roligt i god tid, sådan så at man bare skal... Og som man kan se på skærmen her, som følger med, så kan man se, at den har registreret. Okay. Hvis jeg kigger for længe på skærmen, så beder den mig om at holde øjnene på vejen. Som en sikkerhedsforanstaltning, så vi ikke kommer galt afsted. Men som I kan se på skærmen her, så har den registreret alle bilerne, der kommer modkørende langt væk, lang tid før de overhovedet er noget, vi bør være bange for. Okay, nu kører den så. Her for eksempel, der ville jeg have været i tvivl om, hvilken bane jeg skulle have lagt mig i, men den... Og det kører bare. Det bliver spændende at se lige om lidt, når den kommer ind i Austin, hvor der er lidt mere action. Men det kører bare. Det er mærkeligt, det der med, at man lige pludselig sidder man i en kabine lidt, ligesom hvis man er i et tog, eller man kan bare nyde udsigten, og man kan bare læne sig tilbage og føle sig som en passager i stedet for. Det giver virkelig en mulighed for at være mere tilstedeværende med dem, man nu kører rundt sammen med. Så det nyder vi meget. Det skal siges, den er overdrevet sjov at køre i, så det er også lidt ærgerligt, at man ikke behøver at køre det selv længere, men man kan jo bare køre, når man har lyst. Og så i de 99% af tilfælde, hvor man ikke gider, så kan man få den til at gøre det for en. Det er dejligt. Det er virkelig fremtidens teknologi, og det kan man bare mærke, når man sidder i den. Og det er fantastisk, at man har den her teknologi nu. Der er virkelig mange mennesker, der tror, at det her det er rigtig, rigtig mange år ude i fremtiden. Men det findes nu. Jeg siger nu ikke, nu gør den det igen der, hvor den bare bremser. I god tid. God tid, roligt, og så sætter stille og roligt op i fart. Det er rigtig rart for sådan nogen, som kan blive køresyge som mig. Ja. Det er så rart. Den helt store fordel ved, at bilen den er selvkørende, ligger i, at når den er selvkørende, så kan du lige pludselig have en bil, der kører rundt på vejene hele tiden, som en del af et netværk, lidt ligesom Uber, hvor du kan trykke på appen, bede den om at hente dig, og så kommer der en Tesla kørende til dig, som er selvkørende, og kører dig til din destination, sætter dig af, hvorefter den så samler en ny op bagefter. Det vil sige, at den hele tiden kan være i cirkulation stort set, udover når den lader op. Den enkelte bil kan du bruge måske 3, 4, 5 eller 6 gange så meget som en almindelig bil, fordi den hele tiden er ude og kører folk rundt. Og det betyder, at du... Okay, her er den måske lidt cautious, men det går. Det betyder, at du, i stedet for at producere 5 biler, så kan du nøjes med at producere 1 bil for at dække det samme kørselsbehov. Og så har du sparet 5 gange så mange ressourcer. Og det er det, der er den store upside ved det. Vi sidder lige og lader her på charger-stationen. Tjekker det, vi kalder the frunk ud. The front trunk. The frunk. Kig på det.
Og fordi det ikke er en benzinbil med en stor fed benzinmotor, så kan man jo udnytte pladsen her foran til opbevaring eller til hvad man nu har lyst til. Der kan ske ting, jeg sagde her. Der kan lige stå 2 kasser bajer, og så er man ligesom godt kørende, ikke? Skide smart er det. Vi har jo Tesla derhjemme selv, som også kan holde hastigheden og køre nogenlunde på motorvejen af sig selv. Men det at opleve den nye situation, som vi har her, hvor den kan sammenflette og navigere i alle slags miljøer, gør det meget mere real for en. Nu kan man godt mærke, hvad det er for en måde, den her teknologi den kommer til at transformere store dele af samfundet på. Det er lige før man begynder at få et andet forhold til bilen, som er lidt svært at beskrive, men det føles som om den har en eller anden, man har ikke lyst til at kalde det sjæl, men der er et eller andet inde bagved her, som tager nogle beslutninger. Og det er mindblowing, for at sige det rent ud. Det gør mig excited om fremtiden. Det gør mig begejstret for, hvor vi er på vej hen. Jeg tror virkelig på den her teknologi. Jeg tror, det er ekstremt vigtigt. Og jeg glæder mig til, at alle får lov til at tage del i den og prøve det, så vi kan komme sikkert frem og tilbage mellem hinanden, uden at komme til skade, og gøre det på en behagelig og en grøn og en fantastisk måde. Nu har jeg valgt at tage over på rattet, fordi nu har vi lige en time tilbage. Jeg prøver lige at få det sidste med, ikke? Som vi to har talt en del om, så bliver det helt fantastisk, når størstedelen af bilerne på vejene de er selvkørende. For det begynder virkelig at åbne op for nogle helt andre muligheder for, hvordan man kan designe et byrum, og hvordan man kan udnytte de kvadratmeter, vi har, og gøre godt med særligt i byerne. Og for eksempel her i USA er det slemt, der er gigantiske parkeringspladser og parkeringshus over det hele til at huse de her millioner af biler, de har. Hvis man har biler, der kan køre sig selv næsten i døgndrift, så kan man nøjes med en bilpark, der måske er en femtedel af den nuværende bilpark, men stadig dække samme behov af kørsel. Det vil sige, at man slet ikke har behov for alle de her parkeringspladser, fordi de største af de biler, der er på vejene, de bliver ved med at cirkulere rundt og være i brug. Så man kan lige pludselig åbne op for en helt anden måde at designe byerne på med store grønne parker i stedet for parkeringshus. Okay, vi har nu afleveret vores Cybertruck, og ja, jeg har fået en klipning i mellemtiden. Det trænger sgu lidt. Overordnede tanker omkring vores lille oplevelse med Cybertrucken. Det er eddermame en sindssyg bil, de har formået at skabe inde hos Elon og drengene i Tesla. Jeg elsker vores Model 3 derhjemme. Jeg elskede vores Model X tidligere. Men jeg kan godt se, at Cybertrucken den faktisk befinder sig på sit eget niveau, som er et trin over de tidligere Tesla-modeller. Og hvad er det, der gør forskellen? Med forskellen er, at man kan tydeligt mærke på alle de features og de tilføjelser og den måde, den ligger på vejen, og den måde, den selvfølgelig bruger de her nyeste versioner af Full Self-Driving teknologi. At den kører bedre, den fungerer bedre, den er meget mere helstøbt. Og så kan man godt spørge sig selv, om den ikke er en smule klodset, og særligt til det danske landevej. Men jeg synes egentlig, det er fucking lige meget, hvilken form den har. Som sagt har det ikke valgt den form, for at den skal være æstetisk appellerende, men med mere af praktiske årsager. Og for at få den ned i et prisniveau, hvor de fleste mennesker de kan være med. Så nu bliver det jo spændende, om de europæiske, lidt stringente myndigheder, de tør at tillade den på de danske veje. Den skulle efter sigende være for kantet og for stor, til det er sikkert at køre på de europæiske landeveje med den her Cybertruck. Men man kan godt undre sig lidt over, hvordan det kan hænge sammen, fordi at der kører der utallige store, fede, gamle, irriterende, farlige lastbiler rundt på alle landevejene, som mindst er lige så farlige, hvis du spørger mig. Men nu finder vi selvfølgelig lige en ekstra Cybertruck stående her, og den er jo skide fucking sej. Men den er fandme meget, kan man sige om, men den er i hvert fald ikonisk og skelsættende og polariserende i sit design. Jeg synes, den har nogle gode vinkler, og jeg synes, den har nogle lidt mindre gode vinkler.
Her bagfra, der kan den særlig noget. Hvis enden er god, så er alting godt, som man siger. Den har ligesom sin egen plads på vejen. Jeg glæder mig i hvert fald til, at jeg får mulighed for at have min egen hjemme på de danske landeveje. Og tak fordi I så med på det her lille Cybertruck walkthrough. Der kommer flere videoer fremover af den her slags, så hold med øje med kanalen og se om der er noget I kan lide. Og så klik ind og klik like og subscribe, hvis I er helt frække. Det kommer nok til at være på engelsk, noget af det indhold jeg producerer, men må ikke de fleste af jer godt kan følge med alligevel. Mens jeg lige har jer her, der har vi jo konkurrenterne, som er Waymo, god timing, som har deres eget selvkørende bilprogram kørende, og det er Googles firma Waymo, som sagt. Og det I måske kunne se, det var, at Waymos biler, de er propfyldt med de her sensorer hele vejen rundt om, og det ligner noget, der er løgn i hvert fald. Den er fyldt med alle mulige klodsede sensorer på taget og bagsiden, som ikke ligner noget, man på noget tidspunkt kommer til at masseproducere til den enkelte bruger, hvis du spørger mig. Og efter sigende så koster de også $200.000 per enhed at producere lige pt. Så det er ikke en skalerbar løsning på samme måde som Teslas løsning, hvor at hver bil koster i gennemsnit, jeg tror det er $40.000 eller lignende for Tesla at producere den. Men det var en lille bonus. Vi ses i den næste. Pas på jer selv derude. Ja, og Victoria havde nogle gode pointer i, at man hellere må fremhæve både det negative og det positive. Og der er i hvert fald et par ting, man kunne nævne i den sammenhæng. Ja, men for at være den ærlige kritiker, og man skal jo have begge sider med, når man tester et produkt, så vil jeg sige, at på mange måder var det en fantastisk bil at køre i og blive kørt af. Men hvis man skulle sige noget, så kunne den godt være lidt bedre til at lytte efter, når man indtaler et vejnavn. Eller i hvert fald at forstå et vejnavn. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg taler vildt dårligt engelsk. Det kan også godt være. Ej, der var noget med, man så tro, det var en del mere simpelt at forstå en stemmekommando, end at få bilen til at køre selv, men det har de stadig lidt svært med. Man kan i hvert fald ikke forstå, hvad vi sagde, når vi bedte dem en destination. Og så den anden ting, det var, at det var lidt cute også, men den var lidt ligesom en usikker teenager, når den skulle parkere. Ja, når den når til sin destination, og den skal finde en parkeringsplads, så har den det med at blive i tvivl om, hvordan den skal finde sig til rette inde på parkeringspladsen, og den begynder sådan at køre langsomt, og trille, og bakke, og dreje, indtil lige pludselig går i stå og giver op. Lidt ligesom det er, så man beder sin far om at parkere den, ikke? Jo. Jeg synes også, det var en lille smule irriterende, at man ikke havde noget bagagerum, men det er et generelt problem med pickup trucks, den måde de er designet, at man har benzin. Nej, el. Vi kører el. Men hvis I får mulighed, så tjek det ud selv. Det er det hele værd. Det er mega fedt.